luft. Det kan jeg overhovedet ikke, det her. Vi skal ikke tage ned og finde fat i min egen lort. Prøv lige at gå væk og lad være med at filme det, mener jeg. Nej, det kan jeg bare ikke få mig selv til. Ej, hvor er det ulækkert egentlig. Er du sikker på, at det ikke kan skylde ud? Ja, så stopper toilettet. Må jeg se, hvor stor den ud er? Ja, den er så stor her. Og skraldet kan man heller ikke. Hvorfor bliver den derom? Skal jeg bare tage den med? Ja. Ad. Nej, du har ikke engang lyden. Nej, så kan den jo godt blive skyldt ud. Ad! Hvor det er lort. Nej, nu forsvinder den jo. Den forsvinder. Nej. Nu lyden, eller den er forsvundet, skralden. Hvor kan den blive af?